Så er vi skulle lige stå op. Vi skal lige finde ud af vores naboer i Danmark. Så vi lige stå og snakke lidt med dem. Og så vil vi åbne vinduet her. Og der kan vi se, at det er jo en super lækker udsigt, vi har fået. Det er nok den bedste udsigt, vi har haft, tror jeg. Sådan fra vores tag. Jo, det er det faktisk nok. Jeg skulle sige Zappa. Det er Zappa, var ret sygt, men det er noget fra poolen, ikke? Ja. Så ja, det er virkelig nice. Og der er også pool hernede. Hvad er det også til vores hotel, hvor? Ja. Og så lige noget til stranden, det er virkelig nice. Hvor meget var det, det kostede? 1700 bad. 1700? Som er hvad? 300 kroner? 290. Ja, 290 kroner. Så er det rimelig pricey stuff. Men ja, så her skal vi være 3 dage. Og så skal vi finde ud af, hvad vi skal lave de sidste 3 dage. Men lige nu så nyder vi bare en god udsigt. Så skal vi nok noget bedre i dag. Så det er sgu meget sød. Så er det bare lige været nede i bageren og købe. Hvad var det, du har købt? Jeg tror også, jeg lægger mig i den her. Ja, bare den her. Nogle croissanter og noget der. Og så skal vi bare lige lægge her ved poolen, tror jeg. Kigge ud af det, og det skal nok varme. ถ้ายิงไม่เข้า1 ลูกเหรอ Let's from this one I play with it and you can get the money. Måske pad thai. Måske pad thai. Det er jeg game på. Fucking foran. Har du lyst til? Ja. Wow. Lækker. Hvad skal vi have, Philip? Vi skal have pad thai, vi skal have spring rolls, vi skal have chicken cashew. Ja, det her. Det er pad thai, tror jeg, ja. Vi skal have pad thai, vi skal have ris. Rice. Vi skal have peanuts. Peanut og ris. Så skal vi have vores stable her, som er cashew. Chicken cashew. Det vil vi blive glade for. Og vores veggie spring rolls. Kan vi lige prøve at taste dem? Ja, gør det, bro. Nej, det vil jeg ikke. De er meget varme. Så er du ikke? Nej. Jeg vil gerne nyde resten af mit måltid. Uden at have vulkan i munden? Ja. Okay, så må du lige teste risene sammen. Kap. Så lige teste risene, Philip. Det er ikke andet, jeg hellere ved. De ser virkelig gode ud. Meget unikke. Wow, det er en god strain, føler jeg. Okay, nice. Nå. Så er det massagetid. Så skal vi have makaks. Vi har kun fået oliemassage. Og Philip har nogle meget adventures og overvejer en svensk massage. Hvad er den der? Det må vi se. A lot of people want. I can make photo video also in MacBook. My face, Yeah. yeah. When is high season? What time? High season is Så har vi lige fået massage. Det var virkelig rart. Det var sådan hårdeste, lød det som om. Det var virkelig lækkert. Jeg føler mig ret træt nu. Nu skal vi lige se, om vi kan finde noget mad, hvis ikke de har lukket. Ja, det ligner lidt, at det er sådan lidt late. It's okay.